Hjertestop kan ske når som helst, hvor som helst, og det kan ske for hvem som helst. Men nu findes der en ny metode, som kan øge overlevelsen efter hjertestop. Smartphone-alarmering af akuthjælpere og omkringstående, der kan førstehjælp. Forskningen viser, at overlevelseschancen falder med 10% per minut, der går efter et hjertestop, fordi hjernen ikke får blod og ilt. Hvis man ser et hjertestop, skal man altid ringe 112 for at få førstehjælp og hjertestarter hurtigst muligt frem. På alarmcentralen sidder nogle dygtige mennesker, som stiller en række spørgsmål for at finde ud af, hvad der er galt med patienten. Og hvis de finder ud af, at åndedrættet ikke er normalt, og at patienten ikke bevæger sig normalt, ja, så er det sandsynligvis et hjertestop. De sender som det første ambulancen og måske en lægebil afsted. Med en app til smartphones er det muligt meget hurtigt og meget præcist at finde ud af, hvor de, der kan hjælpe, er, og de 9 nærmeste alarmeres. Nogle afviser alarmen, men flere siger ja tak til alarmen, og at det kun tager 20 sekunder at få svar er vigtigt, for tiden går, og personen skal genoplives inden for 5 minutter. Nu får akuthjælperne eller omkringstående, der kan førstehjælp, tildelt en rolle på deres smartphone. Den, der er tættest på, tager direkte til patienten og yder førstehjælp. Den, der kan hente en hjertestarter hurtigst, gør det, og den sidste tager hen til patienten og taler med familien, hjælper til og giver signal til ambulancen. Hold afstand. Tryk på stødknappen. Forskning viser, at når der gives tidlig hjertelungeredning, og når der stødes med en hjertestarter inden for 5 minutter, så overlever 50-70%, og 75% vender tilbage til en normal hverdag efterfølgende. Og det kan lade sig gøre, når man bruger smartphones til at alarmere akuthjælpere og omkringstående, der kan førstehjælp. Det er vores vision, og du kan blive en del af den.